Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af min Manchester United mode. Som I kan se, vi skal til at spille mod Tottenham. Men jeg har set nogle af jeres forslag. For eksempel, jeg har stadig 100 millioner til overs, fordi jeg vil gerne se, okay, hvem er det, jeg godt kan købe. Så nu jeg allerede har købt Vertonghen, jeg har sådan lidt, okay, hvem kan jeg købe lige nu? Så lige nu jeg gerne med at kigge på mit hold, måske en ekstra midtbanespiller vil ikke skade noget, men det eneste jeg tænker, at jeg vil gerne bruge Lingard noget mere, fordi han er en god spiller. Jeg har allerede Matic, jeg har Pogba, jeg har Martial, Lukaku og Alexis. Florenzis og mig er min backup højrebakke, eller min højrebakke sted for Valencia. Bailey, Vertonghen og Luke Shaw. Og jeg har kigget efter, stol på mig, jeg har kigget efter venstreback. Som vanvittig. Og der er ikke særlig mange venstreback, der rent faktisk kan sige, okay, om det er det værd at se på. For eksempel Luke Shaw er first rated. De fleste er allerede godt i gang, så det eneste venstreback, jeg kunne se mig potentielt også meget realistisk nok kunne forlade os, kunne være, eller forlade til os, vores klub, kunne være Alexandro. Så det er enten ham eller David Alaba, men Alaba er sådan lidt, han er teknisk set allerede en Bayern, som er bare skrevet nu med det hele. Jeg kan ikke rigtig se mig selv købe mig en ekstra midtbanespiller, fordi ellers så skal jeg bytte Herrera, som jeg rigtig gerne vil bruge. Jeg ved godt, at jeg har også købt Bustos, men altså, han er en fantastisk backup højre bak, og han er ung. Jeg har også Starlot, så, og Lindelof er allerede skadet, så jeg har Jones, Smalling, Delight også, og jeg har Bailey og Vertonghen. Jeg tror ikke, jeg kan købe så mange andre spillere lige nu. Altså, jeg mener, det skal være sådan mega dyre spillere. Altså, så skal det være en, der tænker, okay, wow, din spiller. Jeg fortryder lidt, at jeg købte lidt Balotelli nu, fordi jeg tænker, at havde jeg ikke købt ham, kunne jeg måske købe mig en lidt bedre backup spiller, men han har accepteret sin rolle, og Lukaku er også en god angriber, så ja, jeg kan ikke se mig selv gøre så meget andet, som jeg mener, at jeg skulle sælge Romero og købe mig en ny backup målmand, men det gider jeg ikke gøre. Altså, ja, det eneste, jeg kan se mig selv, er at købe mig en ny venstreback, så ja, det vil jeg gøre. Men jeg vil gerne se, hvordan vores første kamp er her mod Tottenham, så ja, lad os begynde med vores første kamp. Okay, som I kan se, det her Tottenhams holdopstilling. Jeg har også overvejet at købe Danny Rose, men han har samme rating som Luke Shaw, så det er jeg besluttet mig for at lade være. Og så ser vi også Uniteds holdopstilling her. Skriv i kommentarfeltet rent faktisk, at skriv i kommentarfeltet, hvis jeg gerne godt kan det der. Vise jer holdopstillingerne, fordi jeg vil ikke blive copyrightet. Så ja, lad os begynde med vores kamp. Klik op. Hold den i live, du kan holde den der i live, og du hætter den tilbage. Hvor er der kommet? Godt, stille og roligt. Alexis. Pogba. Over til dig, Alexis. Og jeg kan se, du er nu. Hvorfor spiller den ikke til den spil ikke af? Det skulle være til Lingard. Okay, ikke en dårlig første halvleg. Vi har chancerne. Og så vi kan score og vinde anden halvleg. Så begynder vi med anden halvleg. Tottenham har ikke haft et skud. De har ikke haft et skud på mål den første halvleg, så vi har virkelig domineret dem. Vi har haft 9 skud, 4 skud på mål. Ah, dommer, den synes jeg var lidt tynd, det der. Lækkert, ja. Jeg går over til dig, Lukaku. Matic, jeg går over til dig, Pogba. Godt set, over til dig, Lukaku. Jeg går tilbage til over til Lingard. Alexis, vi går til dig, Paul Pogba. Og der har vi ham, Paul Pogba. Der har vi ham, den franske superstjerne Paul Pogba, der scorer her. Sit første Premier League-mål, hvis jeg ikke så meget fejl. Det er ikke et godt kombinationsspil der. Jeg ved godt, det kun er et computerspil, men det er sådan noget, der jeg gerne vil se med Manchester United spil. Spil offensivt, spil godt fodbold. Det er ikke ligesom i den virkeligheden, hvor det bare sådan, alle er mænd tilbage. Indtil der mangler nogle 2 minutter, og så er der bare sådan, okay, lad os angribe nu. Altså, det er hans, det er hans første Premier League-mål, det er jeg glad for at se. Goal for Manchester United. Number 6, Paul Pogba. Matic Herrera. Rashford Pogba, there we go. Det er vist andet Premier League-mål. There we go. Goal for Manchester United.
Number 6, there we go, Pogba. Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match. Yeah. Number 6, Paul Pogba. Yep, Pogba for man of the match, down for change. Kindle. Dive for Chong and got clear. Over to Dive. Oh, okay, giving a little bit. Lukaku, space for Rashford here. Lukaku. Rashford! Okay, Lippo Lloris. Matic. Lukaku! Okay, sådan der, mand. Ikke en dårlig sejr. Sådan der, 2-0 mod Tottenham. Sådan der. Okay. Og så næste generation, bedste unge spiller, hold øje med. Ups. Legespiller for Poodle. Okay, Bournemouth er interesseret i Smalling. Ja, Smalling bliver den, så jeg forlader, men jeg vil gerne have minimum 15 millioner siden. Nej, 6 millioner. Jeg kan ikke til... Okay, hvis jeg er til 15,5. Hvis jeg er til 15,5. Okay, Eddie Hoff, de er, okay, det er til 500.000 mindre, dejligt. Grunden til at sælge smålinger, fordi jeg tænker, det kommer bare til at være meget svært at få dem begge to ind, så... Men, det er det, jeg skriver det først gør her. Lad os se, okay, Chong og Bohui. Lad os se, bud på Fellaini. Nej, jeg skal ikke sælge min Fellaini, han er min plan B, som jeg kan se ligesom i virkeligheden. Okay, lad os se. Okay, Paul. Fint, det accepterer jeg. Lad os se. Skal jeg sælge Romero eller nej? Nej, vil du ikke beholde ham? Lad os se. Okay, så hvis jeg lige holdopstilling for at komme nummer 2. Jeg kommer straks tilbage med holdopstilling. Det starter elveren for det nye hold, og vil jeg glemme lige hurtigt. Det er selvfølgelig Bentner, der skal være kaptajn. Så ja, lad os se. Det kommer til at være holdet. Lad os håbe, vi kan begynde med det nye kamp mod Leeds. Her som I kan se, den anden kamp, Bustos og Lozano har fået deres debut også. Ja, jeg vidste det allerede derovre. Men ja, ikke lige for det værste. Jeg tror, det var kun Premier League, det galt det. Jeg er lige kommet i tanke om, det var kun Premier League, jeg har haft det problem med. Måske også Champions League, tror jeg. Så... jeg kører med mit andet hold, pretty much. På nær nogle spillere, som er selvfølgelig Rashford, ja, jeg tror, det er ham. Jeg tror, han er nok den eneste, og måske også Delight, hvis det er... eller Delight. Hvis det nu Bailey bliver skadet, fordi de ligger der basically lige før Bailey, og Fertongen. Så jeg vil lige starte en hjælper med. Okay, Blackmore på mål, Eiling, Cooper, Johnson, Dupler til forsvaret. Okay. Og lad os se, hvad med midtbanen? Det ser ud til at være en Jean Canassi, Clinch, Pablo Hernandez,
Thijs og Arlovski, som opfordrer det her ud. Arlovski har i min træningssektion ødelagt smålen. Så jeg siger, min starting gælder. Thank you, enjoy the game. Ved du starter på mål, husk at supporte for hans smålen. Det er lige for at sige om. Ikke ben af Fellaini. Fred og What is the matter? Og opfordrer har vi Lozano, Rashford og The Lord Bentner. Så ja, 4-3-3 er min formation. Jeg ved måske nogen af jer sige, kører 4-2-3-1, som det Mourinho plejer at køre med, men... Lozano. Og jeg ser det der, Lozano, jeg ser dig. Fred, there we go, der er vi målet. Sådan der, Fred, der har vi det første mål. There we go, der er vi det første mål. Sikken. Jeg skulle måske selv sparket der med Lozano, men... Jeg glemte rent faktisk, det er en rivalisering opgave mellem Leeds United og Manchester United. Så ja, jeg vil ikke holde igen. Jeg vil ikke sige, åh, jeg får en 3-0. Nej, jeg skal vise noget. Nej, nej, jeg skal prøve at vinde den her 10-0. Eller 25.000-0. Fint tacklet, Rashford. Niklas Bentner. Jeg ser dig, Mata. Udover til dig, Lozano. Tilbage til dig, Mata. Over til Fred. Over til Rashford. Stadig Rashford. Kommer forbi her. Mata. There we go. 2-0. Punch debut. Jeg har ondt at sælge Mata, men det eneste problem er, at jeg kommer ikke rigtig til at få brug for ham. Okay, Mata. Så er den der, mand. 2-0. Til Manchester United mod Leeds. Og der kunne gå 6 minutter. Jesus Christ. Er det blevet for nemt der lige nu? Noget siger mig, at jeg skal op det her lidt højere nu. Goal for Manchester United, number 8, Juan Mata. Jeg elsker den kommentator, number 8, Juan Mata. Bare sådan, han har scoret. Og de får en 2-0. Mod også Leeds United, som er så god. Nej. Og skal kunne ikke være med det der. Åh, oh, Jesus Christ, giver mig ikke den plads, for guds skyld. Nej! Okay. Wow. Okay. Okay, Kim. Leeds United goal! Number 7, Kamal Roof! Fred. Lord. Du gider ikke at spille den her, siger han godt. Young. Løb, Young! Get score på... Oh, det er en... Okay, kom igen. Fellaini dræbte ham. Fellaini, dommerfløj. Yep, jeg får kun kort der. Okay, så skal jeg ikke mere takle med Fellaini eller Martin. Men ikke en dårlig første halvleg for de to. Så ja, lad os håbe, at vi kan smide om noget med i anden halvleg. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Rashford. Nej, oh my god. Giv mig det indkast der. Åh, dammit, sådan det er en uafgjort. Okay, jeg kan helt bestemt godt sige, der er nogle spil, jeg skal have solgt, og hvem der jeg skal beholde. Men ja, en skam, vi ikke kunne vinde den her. Okay, jeg glemte at gå til direkte straffespark. Det havde jeg ikke lige regnet med. det bliver et problem der. Okay, den første jeg tager, bliver selvfølgelig... Forværlig, jeg vil lade Balotelli tage som den femte. Så tager jeg Fred. Nej, så tager Rashford som den anden, Pogba den tredje, Fred den fjerde. Nej, Lozano skal være den fjerde. Balotelli den femte, Fred den sjette. Og så det lige kommer derover. Godt, lad os begynde. Oh god, jeg er virkelig god på straffespark.
Yes! Jeg tog den! Sådan der. Okay, Romero. Nej! Jeg vil gerne have ryggen over til midten! Oh my god. Oh. Oh, jeg er ikke inde i midten. Sådan der. Jeg ved om... Oh my god, det var ham... Okay. Nej! Hvorfor? Hvad? Åh, jeg gør det ydeligt. Jeg ved ikke, det for mig selv. Okay, nej. Oh, shite. Wow! Okay. Okay, det er der, sådan noget. Oh. Yes! Oh my god, jeg tror lige, han tog den. Okay, nu, så nu. Jeg ved, om vi bruger chipen. Fordi ligesom alle de andre, vi vil have, vi bruger chipen. Come on. Oh my god, okay, så nu. Skal jeg prøve det? Balotelli! There we go, så vi vundet. Vundet lige til straffespark. Jesus Christ. Oh my god. Og det er endda med nogle mange stærke spillere. Sådan der. Undskyld, Blackman slutter ud. Okay, undskyld, du lød pænt racist det der. Mange gange undskyld for det der. Okay, er der nogle overraskelser? Ikke rigtigt. Jeg var håbet sådan lidt af Liverpool ud. Nej, det er det ikke. Okay, ja. Okay, her er der min rolle her i klubben. Jeg får værd, jeg håber lidt, om det er solgt. Men det første ting, jeg vil gøre her, inden jeg slutter episoden af, vil være rent faktisk, at jeg vil købe mig en venstrepakke. Fordi jeg vil ikke have det der. Okay, lad os se. Kieran Tierney. Og han er blevet købt. Skønt. Hvem skal jeg købe? Hernandez eller? Nej, jeg vil gerne købe Alexandro. Nej, jeg gider ikke købe for en frikøb klausul. Lad os se. Hvor meget skal I have for ham? Hvad siger I til 40 millioner? Fordi jeg kan ikke klare det der med. Okay, i virkeligheden vil vi gerne have 60 millioner for ham. Og så bare sådan, nah, vi går nok med 40. Ja, det er fint. Det er acceptabelt, at jeg kigger på sådan. Er I okay? Han går for 32. Okay, fint. Alexandro. Yep. Vi køber en af de bedste venstrebakke i verden. En 4-årig kontrakt. Ah, det er fint. Jeg kommer ikke til at lave en 4-årig sæson med Manchester United. En frikøb. Ah, ja, hvorfor ikke? Jeg kan ikke sætte dem for profit. Nu hvor vi snakker om pengene. Hvis ikke til 160.000. Og 1,6 millioner. Jeg ved godt, det lyder lidt højt, men vi er Manchester United. Vi må gerne. Det lyder som et rimeligt tilbud, min klient er tilfreds med det. Det kan tage sådan, at vi vil rent faktisk have det op 140 og sådan. Okay, bare tag den, og lad være med at sige noget. Pulisic kunne jeg godt gå efter, men... jeg ved ikke rigtigt. Altså, jeg har da også sådan lidt som om, at jeg gemmer til deadline day, når jeg køber en ny spiller. Fordi så vil jeg lave den sidste signing, jeg er urealistisk. Okay. Alexandro Vichel, Manchester United spiller. Jeg vil lige at tjekke svadeskrampe der. Hvor meget er jeg på lige nu? Jeg er på verdensklasse. Jeg vil gå op til legendar og se, hvordan det er på kampe. Selvom jeg lige ved ned og næppe vandt den anden kamp. Men ja, jeg håber, I nød den her video. For det har jeg gjort. Hvis du leave a like, subscribe til kanalen her, og jeg...